for jeg tror faktisk, at forlover Thomas, han vil starte. Værsgo, Thomas. Hej. Jeg hedder Thomas. Jeg har lige skrevet noget. Jeg har bare skrevet en lille ting, som jeg lige vil læse op til Søren og Christina. Og det hedder, hvad er kærlighed? Er det, når man elsker betingelsesløst, eller skal der betingelser til? Er det de små forskelle, eller er det de ligheder? Eller når man vælter bordet? Ja, det er nok. Kom lige tilbage igen. Er det de små forskelle, eller er det de små ligheder? Er det, når to liv bliver til et, eller når to liv bare følges ad? Er det at løbe i ens bilka løbetøj, eller bare løbe sammen med tøj på? Er det, at man altid er der, eller skal der også være plads til at lære sin fejl? Kærlighed er måske lige det, man gør det til. Men hvis kærlighed det var med, og vi har en stor gryde med vand, hvor I begge to bidrager med hver jeres ingredienser og grøntsager, så er jeg sikker på, at I får lavet en rigtig god og holdbar suppe.